I Christian Hinkeldejs forretning bliver der værnet om traditionerne. Varerne bliver varet på gamle apotekervægte, som det er blevet gjort siden butikken åbnede i 1835. Den digitale er væsentligt langsommere, fordi det tager længere tid for vægten at falde til ro. Christians familie har drevet butikken i næsten 100 år, og det var da han og hans søster overtog forretningen, at der for alvor kom nye boller på suppen i den gamle tehandel. I dag foregår en stor del af butikkens forretning på nettet, og det er blevet en afgørende faktor i forretningens fortsatte eksistens. I dag er det en forudsætning for at være en konkurrencedygtig virksomhed, at man bruger digitalisering til at understøtte sin virksomheds processer og arbejdsgange. Og rigtig mange virksomheder ved godt, at de skal omstille sig til en ny og mere digital forretningsmodel. Ideen om at gå online fik de allerede i 98. I starten der opfattede, kan man sige, mine forældre det mere som sådan, kan man sige, et online katalog, hvor man ligesom kunne bladre i varerne. De havde måske ikke set det som noget, som rent faktisk kunne give en indtægt. Familien valgte alligevel at tage springet, men det er langt fra altid tilfældet i mindre danske virksomheder. Jeg tror, vi er nødt til at gøre en fælles indsats i virkeligheden. Der ligger et stort ansvar også for IT-leverandørerne, men også for erhvervslivets organisationer som Dansk Erhverv i virkeligheden at hjælpe især SMV'erne til at få hul på den her rejse. At oplyse om, hvad er potentialet, hvor stort er potentialet egentlig, hvis du tør gå den her vej. I dag udgør nethandel mere end 35% af tehandelens samlede omsætning, og det tal er støt stigende. Jeg er helt sikker på, at kombinationen mellem detail og online bliver en meget, meget vigtig faktor i fremtiden. Men selvom fremskridtet banker på døren, får nogle traditioner lov at bestå. Vi er jo nok nogle af de eneste, som bruger de og dem på Facebook for eksempel den dag i dag. Og sådan bliver det ved, så længe Christian og hans familie står ved roret i AC Perks tehandel. Vi skal holde fast i vores gamle dyder. Vi lever efter et mantra, der hedder, man er nødt til at forandre for at bevare.